Før jeg flytter, vil jeg slentre gennem TV-byen en sidste gang. Det skal være mit sidste beskedne ønske. Jeg vil gå på mine fødder gennem TV-byen, som jeg har gjort så mange gange før. Og jeg vil vide, at det er den sidste gang. Og jeg vil vælge min rute med omhu. Jeg vil gå gennem kontorlandskaberne og tage en tur forbi elevatoren ud i printerrummet og kigge på de andre skriveborde og kontorstole en sidste gang. Jeg vil mærke lugten af gamle væg-til-væg-tæpper og kaffe, der er brændt på, og ekkoet fra dusinvis af summende computere. Jeg vil tage elevatoren ned til forhallen en sidste gang og lytte til damen, der altid er for sent på den med sit "pas på, døren lukker" og sit "stuen, elevator 4 kører op". I forhallen er der allerede helt tomt, men jeg vil alligevel slå et slag forbi skranken, og refleksen sidder i mig, så jeg viser mit personalekort, selvom ingen ser det. Og videre ned ad gangen, gennem de automatiske døre, som altid truer med at smække op og ramme bakken med mad fra kantinen. Jeg vil gå forbi Continuity og kigge gennem de tonede ruder, på lysene, der blinker og vinker og viser, at der altid er hul igennem. Og videre ned ad gangen, hvor kunsten plejede at hænge i altid skiftende udstillinger, selvom jeg aldrig købte noget eller vandt noget, men så skulle man vist også have været med i kunstforeningen. På min tur vil jeg nikke til alle skyggerne, jeg næsten møder, selvom jeg sikkert ikke kender dem, men kun har set dem i kantinen over buffeten med den varme ret og pålægget. Og der vil ikke være mange tilbage dernede, for snart er TV-byen helt tømt. Selv køkkenet vil lukke en dag, og så er det slut med lunken leverpostej og den lille øl til frokosten, hvis man har været her i mange år. Jeg vil gå en sidste tur gennem kældrene, de lange snørklede gange og alle rummene med møbler og kulisser og tusindvis af dimser og dingenoter, som engang blev brugt i et VTech-program om universet eller et afsnit af Matador. Og jeg vil gå op fra kælderen igen ved TV-avisens gamle lokaler, som også er forladt, nu hvor redaktionen er flyttet ud i DR-byen og Ørestadens åbne nyhedsrum. Forbi de store arkiver, hvor bøger og blade og bånd og kasser gemte på den danske kulturarv og Kai og Andrea og alle de andre. Og jeg vil gå tilbage gennem den lange gang og hilse på den store parabol, vores forbindelse til omverdenen, og tage elevatoren op igen, helt op til 14. sal, hvor bestyrelsen sad i et særligt lokale, og her er der kæmpet mange kampe med cigarrøg og tunge beslutninger. Og herfra kan man også komme det sidste lille stykke vej af brandtrappen helt op på taget, og kigge på bagsiden af det store lysende DR-logo, der også snart skal slukkes, når vi alle sammen er helt væk. Og så er det tid til at sige et sidste rigtigt farvel til TV-byen. Kan du have det godt, og pas godt på dine nye beboere. Yeah.